den er virkelig flot syet. Hvor længe har du været her? Jeg har været her i 2 år. I 2 år? Jeg har været her i 15 år. Du har været her i 5 år, Elise. Hvor længe har du været her? Jeg har været her i 6 år. Men vi har faktisk noget arbejde, vi skal... Martina har været her længst. Hun kommer til forbrænding i 1923. Undersøg mig igen. Jeg tror, der er sket en fejl. Jeg er ikke åndssvag. Man, jeg synes, du skal gå tilbage til systuen nu. Så kommer jeg op til dig om lidt. De er nødt til at undersøge mig igen. De er nødt til at undersøge mig igen. Det er en fejl. Man, der er sket en fejl. Der er sket en fejl. Man. Jeg lover at gøre mig umage. Du skal gøre sød. Vi slipper. Men der er sket en fejl. De skal undersøge mig igen. Ved de ikke nok? Man. De skal undersøge mig igen. Jeg er ikke åndssvag. Jeg er ikke åndssvag. Det er en fejl. Det er en fejl. De skal undersøge mig igen. De er nødt til at undersøge mig igen. Det er en fejl. Slip mig! Der skal en fejl! De skal undersøge mig igen! Nej! Jeg er ikke åndssvag! Jeg er ikke åndssvag! Der skal en fejl! Jeg er ikke åndssvag! Er de kommet noget til? Hjælp hende. Ligesom at de har hjulpet os. Ikke?